Dag, mit navn er Jakob Munk. Velkommen til en lille video, som handler om Kina år 2018. Er Kina verdens bedste samfund? Det er det, jeg vil forsøge at besvare, ud fra mine egne synsvinkler selvfølgelig, i den her video. Og jeg vil starte med at give dig konklusionen. Konklusionen er, ja, Kina er i hvert fald et af verdens bedste samfund i dag. Jeg kan ikke komme i tanke om, kender ikke noget, der er bedre. Og når jeg taler om godt, altså samfund, der kan være gode eller dårlige, så er det forskellige indikatorer, jeg måler på. Dels, hvor meget godt gør de for deres egen befolkning. Er der en vis harmoni i samfundet? Er der en vis tryghed? Er der en vis frihed? Og så synes jeg, det er vigtigt, hvilken udenrigspolitik det pågældende samfund kører. For hvis det er et stort samfund, og det er hovedsageligt store samfund, jeg interesserer mig for, jamen så har de jo en indflydelse på verden langt ud over deres egne grænser. Så må man sige, et godt samfund, det er et, der spreder velstand, fred, rigdom, og dermed i sidste ende lykke, også i andre lande. Et mindre godt, et dårligt eller ondt samfund, det er et, der spreder krig og konflikt og angst. Det er et, der ødelægger andre samfund. Og mit kriterium for, at Kina er blandt de bedste samfund i verden i dag, er, at deres udenrigspolitik bygger på fred, og deres indrigspolitik har været i stand til at forene Kina og gjort det til en af de største udviklingssucceser, vi har set i verdenshistorien. Men lad mig nu tage historien forfra, som jeg selv har oplevet det. For jeg er lige kommet hjem fra en lille tur til Kina. Ja, den varede som end kun 14 dage. Jeg købte en billet til Peking og boede på et hotel der. Faktisk har jeg glædet mig i årtier til den her tur, men jeg regnede med, at det var så besværligt at få visum, at jeg igen og igen udsatte det. Og jeg tænkte så, at nu havde jeg i hvert fald tiden, og jeg havde også pengene til at komme afsted. Jeg er jo en gammel mand, jeg er 69 år. Jamen, så var det altså nu, det skulle ske, også selvom der ikke er særlig varmt i Peking. Og hvad kostede det egentlig at rejse til Peking? Ja, det var faktisk ikke særlig dyrt. Billetten kostede omkring 2800 kroner retur. Visum kostede omkring 1000 kroner. Og 14 dage på eneværelse på et hotel, ja, hostel hed det egentlig, og det var ikke et særligt fint, det kan jeg roligt sige. Til gengæld var det placeret lige i centrum af Peking, i god afstand fra alle attraktionerne. Jamen, det kostede 2700. Så kan du lægge de tal sammen. Så tog jeg taxa frem og tilbage fra lufthavnen, det kostede også lidt penge. Men man kunne lige så godt have taget offentlige transportmidler, hvis man ville. Så alt i alt var det jo ikke en særlig dyr ferie, eller ikke, selvom jeg har udladt de penge, man skal bruge til mad undervejs. For selvfølgelig skal man have noget at spise, når man bor i Peking. Men det skal man jo også, hvis man bor her hjemme i Danmark. Så det var en fantastisk vellykket ferie. Men det var altså egentlig ikke en ferie, fordi jeg er pensionist, så jeg har ferie hele året rundt. Nej, det var en studietur. Og i den her studietur, der forsøgte jeg at finde ud af noget om kultur, noget om politik og noget om samfundsopbygning i Kina. Og det synes jeg egentlig også, at jeg gjorde. Men lad os nu tage tingene en ting ad gangen. Jeg har lavet nogle lysbilleder, og nu går vi videre til det første af de rigtige lysbilleder. Ja, da jeg lige ankom til Peking, der var det jo det kinesiske nytår. Det er hundens år, vi er gået ind i. Der er 12 forskellige dyretegn, som årene er opdelt efter. Og selvom jeg ikke tror, at kineserne er særlig overtroiske, det har jeg ikke forstået,
så synes jeg alligevel, det er sjovt, at de er gået ind i hundens år. Så man så billeder af hunde overalt. Også nogen, der havde private hunde, altså husdyr. Der gik de rundt i gaderne og luftede dem, og de var udklædt og besmykket og, efter alle kunstens regler. Så det var helt klart noget, der skabte grundlag for fest. Og her er jeg så på vej op og ned, eller i hvert fald en vej, i den store gågade lige i centrum af Peking, den der fører op til den himmelske fredsplads. Og der bliver antastet ind til flere gange af nogle mennesker, der gerne ville have lov til at tage selfies sammen med mig. Jeg spurgte min hotelvært senere, hvorfor er folk så gerne vil have taget selfies sammen med en turist. Og jeg fik at vide, jamen det er folk, der ikke bor i Peking. De er ikke vant til at se folk fra udlandet. Det er måske det er den første udlænding, de har set i hele deres liv. Så derfor vil de gerne have et billede, hvor de er sammen med dig, sådan så de kan komme hjem og vise deres mobiltelefon til vennerne, at nu har de sørme været i Peking. Husk på, Peking er en stor by. Der bor 25 millioner mennesker i Peking. Der bor 1,4 milliarder mennesker i Kina. Så det er verdens største land. Mål på befolkning, og det er også et af verdens allerældste lande, hvis vi gør det op i historie. Men kinesere er venlige mennesker. Man forstår ikke et ord af, hvad de siger, og de forstår ikke et ord af, hvad man selv siger, fordi at de færreste af dem forstår noget som helst engelsk. Men så må man kommunikere med kropssprog, og der kan man jo også komme ganske langt, når det gælder om hverdagens små problemer, som for eksempel at sidde tre mennesker foran en mobiltelefon og tage et billede. Ja, allerede dagen efter, så var jeg jo hen og skulle se den kinesiske mur. Det her er ikke den kinesiske mur, men jeg skal lige finde et billede af den kinesiske mur. Den er her. Ja, det her er den kinesiske mur. Den er 21.000 kilometer lang. Det vil sige lige så lang som halvdelen af jordens omkreds. Jorden er 40.000 kilometer i omkreds. Den kinesiske mur er 21.000 kilometer. Men det er jo ikke en lige linje. Den kinesiske mur er bygget over en periode på cirka 1.000 år af mange forskellige kejserriger, for der har været cirka 25 forskellige kejserriger i Kina i de sidste 20.000 år. Det kan man se på de tidslister, som er ophængt på det kinesiske nationalmuseum. Så muren er altså ikke resultat af en enkelt kejsers kamp mod nogle mongoler eller andre stammer, der kommer fra nord. Det er en generel forsvarsapplikation, som man har brugt for at kunne forsvare sig mod kræfter, der kommer, jeg vil ikke sige fra udlandet, fordi for lang tid siden var der slet ikke noget, der hed lande. Der var kun noget, der hed stammer, religioner, kulturer og sprog. Men også disse var jo i konflikt med hinanden. Og de forskellige kinesiske kejserriger har jo været resultat af, at forskellige stammer har erobret andre stammer. Forskellige kejsere har nedkæmpet andre kejsere, nogen har forenet Kina, nogen har splittet det op, og sådan har kampen mellem centralisme og decentralisme gennem magt og afmagt, hvad jeg lige ved at sige, løbet gennem hele Kinas historie. Den kinesiske mur, den kan man besøge cirka 10 forskellige steder. Ja, da den 21.000 km lang, skulle man tro, man kunne besøge den mange flere steder. Men jeg har læst i en guide, at man kan besøge den 10 forskellige steder. Og det er altså 10 forskellige steder, hvor at der er lavet deciderede tilgangsveje og ramper. Og muren er sat sådan i stand, at det ikke er livsfarligt at bevæge sig oppe på den. For muren er højt oppe. Falder du ud, så vil det sandsynligvis have fatale konsekvenser. Og det er ikke for folk, der går dårligt, for svagelige, for folk, der ikke kan lide at bevæge sig, at gå på den kinesiske mur.
Der er nogle enkelte steder, hvor man har ligesom cementeret nogle flade områder, men muren går op og ned hele tiden i takt med de bjergskråninger og dale, som den skal følge. Der er ikke særlig mange områder, der er vandrette. Det er op og ned hele tiden. Så det kan være farligt at gå på muren, ræklænet, altså den sidebefæstning, som er, den er ikke særlig stor, når man ser det i forhold til de fysiske størrelser, som danskere og andre vesterlændinge har. Så man skal passe på, men det er en stor oplevelse at besøge muren, og den er en indikation på kinesisk politik, som bygger på en vilje og en evne til at forsvare sig selv, en vilje og en evne til at ofre store ressourcer, fordi det har jo kostet gigantiske ressourcer at bygge den her mur på 21.000 kilometer op og ned af bakker og bjerge. Og der er blevet ofret, ifølge vores guide, så var der død 6-7 millioner mennesker under opførelsen af muren. Og det var altså de arbejdere, der var omkommet under konstruktionsarbejdet. Men jeg er sikker på, at hverken han eller nogen andre har præcise tal på den slags. Men som estimering, der er det sikkert rigtigt nok. En anden dag, der besøgte jeg Den Himmelske Freds Plads. Og Den Himmelske Freds Plads, det er altså den, der ligger lige ved siden af Den Forbudte By. Det vi ser her, det er egentlig Den Forbudte By. Det var kejserpaladset i gamle dage, og i kejserens bolig er der 8.700 rum. Så det er meget stort. Og Den Himmelske Freds Plads, den er også gigantisk stor. Jeg husker min gamle mor, Kirsten, da hun levede for 25 år siden. Jamen, der havde hun også været i Kina. Hun var faktisk den første, der inspirerede mig til Kina. Det var et sted, man burde tage hen og besøge. Jamen, hun havde syntes, det havde været en forfærdelig oplevelse. Og hun fortalte, at hun var faret vild på Den Himmelske Fredsplads. Hun var endda med et rejseselskab. Så må der være ekstra ubehageligt at fare vild. Jeg rejste ganske alene. Og heldigvis så havde jeg jo altså bevæbnet mig med et kompas og en mobiltelefon med GPS. Og så lagde jeg vægt på hele tiden at holde øje med, hvilken vej gik jeg. Der vidste jeg, så kunne jeg gå tilbage den samme vej. Og så gælder det bare om at huske, hvilken vej man har gået. For Den Himmelske Fredsplads, den er altså stor. Den er måske 1 kilometer lang. Jeg ved det ikke præcis. Den er gigantisk. Og næsten også 1 kilometer bred. Ja, det er et problem overhovedet at se fra den ene ende og ned til den anden. Men fra den anden ende, den man typisk ikke kommer fra. Hvis man kommer fra Peking og går ind på Den Himmelske Fredsplads, så kommer man ned til Den Forbudte By. Og her skal man igennem sikkerhedskontroller. Det skal man redde for at komme ind på Den Himmelske Fredsplads, og også for at komme ind i Den Forbudte By. Og skal man ind i betalingsområderne i Den Forbudte By, endnu flere sikkerhedskontroller. Der er sikkerhedskontrol over det hele, hvor man skal vise pas. Rejser du til Peking, så husk at tage dit pas med og gå med det hele tiden. Kineserne har et identitetskort, de viser frem. Og dit identitetskort, når du kommer som turist, det er altså dit pas. Du skal ikke regne med, at du kan spørge kineserne om hjælp. De kan ikke forstå, hvad du siger. Men hvis du har en konkret problem, for eksempel exit, så vil du kunne pege og søge måbne ud og sige exit, exit. Så vil det sandsynligvis være en, der forstår det ord, og så vil han eller hun hjælpe dig med at komme til exit, altså til udgangen. Og det kan være et problem, for jeg fandt nemlig ud af, at for eksempel på Den Himmelske Fredsplads og i Den Forbudte By, der er indgang og udgang ikke det samme. De ligger ikke det samme sted. Det forventes, at man går igennem hele Den Forbudte By, før man finder den udgang, man skal til, så man altså går frem og tilbage på sin tur af 2 forskellige ruter. Det gør det hele lidt mere besværligt for folk, der kommer der første gang. Men selvfølgelig gør det
det lettere at kontrollere trafikken, for det betyder, at der er hele tiden kun gående trafik i den ene retning. Og det er nok det, der er formålet med at have den ordning. Men altså, det her er den forbudte by, som er en af de absolute hovedattraktioner, hvis man kommer til Peking. Muren er den ene, den forbudte by og den himmelske fredsplads, det er den anden og den tredje attraktion. Jeg er jo katolik, så derfor besøger jeg altid katolske kirker. Og i Kina har de adskillige katolske kirker. Jeg har lige læst, at der er en aftale på vej mellem Vatikanet og Kina. Det har været sådan i lang tid, at de ikke har anerkendt hinanden som stater. Kina er en stat, og Vatikanet er også en stat. Og det interessante er, at de har stort set lige mange medlemmer i deres stater. Der er 1,4 milliarder katolikker, der er 1,3 milliarder katolikker. Sagde jeg forkert. 1,4 milliarder kinesere, 1,3 milliarder katolikker. Kunne man forestille sig, at de her to institutioner får et eller andet samarbejde, så vil de repræsentere 40% af jordens befolkning. 40% af jordens befolkning. Det er altså meget stort. Og hvis at der kunne komme venskabelige forbindelser mellem Kina og Vatikanet, så ville det betyde, at de millioner af katolikker, som der er i Kina, kineserne er meget positive over for den kristne tro, at de kunne dyrke deres religion mere frit og mere aktivt. Den kirke, jeg besøger her, er en af de fire store katolske kirker, der er i Peking-området. Jeg ved ikke, hvor mange katolske kirker, der er over hele Kina. Men det her var en fuldkommen traditionel katolsk kirke. Det bliver fortalt på internettet, at der er nogle kirker, der er anerkendt af paven, og andre er ikke. Men den her kirke, den er anerkendt af i hvert fald paven. Der var billeder af paven, og paven blev citeret. Man bad for paven, og det var en fuldkommen traditionel katolsk kirke, og den liturgi, man brugte, var også traditionel katolsk, ligesom man finder over resten af verden. Præsten, som du ser her på billedet med ryggen til, han kom fra USA og var, så vidt jeg kan vurdere, en meget flink person. Han snakkede selvfølgelig engelsk. Det var jo den engelske messe, jeg deltog i. Der blev også holdt messer på fransk, tysk, latin og andre sprog, vietnamesisk også. Så ligegyldigt hvilket sprogområde du kommer fra, kan du gå til messe, hvis du er katolik. Og der er ikke nogen som helst særlige sikkerhedsforanstaltninger, ligesom de arabiske lande, hvor der er militærstillinger uden for de kristne kirker. Det er der overhovedet ikke i Kina, for kineserne er bestemt ikke modstandere af kristen religion. Så længe religionen accepterer det samfund, som de lever i, det gælder også i Kina, så er de velkommen, og så er der ingen problemer. I Kina har man religionsfrihed for alle religioner, der anerkender den kinesiske stat, og som følger de love, der gælder i Kina. Ja, lad os gå videre. Du har set mig oppe på den kinesiske mur. Det har du. Det er vel det her billede, som jeg allerede har. Vis dig 21.000 kilometer lang, og jeg kommer op til sådan en fæstningsværk nummer 2 i min opstigen af trapperne, og så må jeg sige, at jeg synes, det var lidt for højt og lidt for koldt og lidt for usikkert for mit vedkommende, så jeg skyndte mig ned igen. Det var øvrigt bidende koldt, for det er der altså oppe i sådan nogle bjergeområder her. Kina er kold om vinteren, det skal man bare være klar over. Lad os gå videre. Her kommer vi ned til Konfucius. Jamen, Kina har jo egentlig ikke nogen statsreligion. De fleste kinesere, de er buddhister. Det er jo altså en retning inden for hinduismen, er der nogen vil sige. Det er en religion, der er ældre end kristendom, kommer af Buddha, der levede i det nordlige Indien. Og
buddhismen er jo en fredelig og meget tolerant religion, som absolut ikke står i modsætning til den katolske religion. Teologisk er der selvfølgelig forskelle, men moralsk og etisk kan jeg ikke se, der er nogen forskelle, der skulle være grundlag for konflikter. Og når vi taler om Konfucius, jamen så var det jo en filosof, en hersker, en lærer, der levede, som du ser her, fra 551 til 443 år før Kristi. Og hans filosofi gik først og fremmest ud på, at man kan ikke finde ud af præcis, hvem og hvad Gud er. Så han var egentlig det, man kalder agnostiker, når det drejer sig om teologiske spørgsmål. En, der siger, jeg kender ikke svarene. Men til gengæld var han meget principfast, når det drejede sig om uddannelse. Uddannelse er grundlaget for det gode liv, grundlag for velstand, grundlag for rigdom og ikke mindst grundlag for ledelse, fordi Konfucius havde den idé, at god ledelse skaber et godt samfund. Det er det, man forsøger at efterleve i Kina. God ledelse skaber lykkelige borgere. Lykkelige borgere ønsker en god leder, som kan forene samfundet, skabe harmoni og udvikling frem mod et mål, som de fleste sympatiserer med. Det gælder ikke om at skabe konflikt, som man har i de parlamentariske samfund, hvor der altid er en konflikt mellem højre og venstrefløj i USA, mellem demokrater og republikanere. Ja, USA er jo i dag et splittet samfund. Man kan diskutere, om de overhovedet har en politisk ledelse. I hvert fald er det meget begrænset, hvor meget magt den her politiske ledelse, inklusive præsidenten, har. Men i Kina har man været i stand til at forene befolkningen omkring det udviklingsprogram, som vi kommer til om et øjeblik. Men det hele det bygger på Konfucius' tankegang. Tankegangen om, at vi skal forenes, vi skal være under ledelse, og vi skal uddanne os. Og det har så noget at gøre med de kinesiske værdier. Jeg så i dagbladet Politikken i går en eller anden person, der skulle være ansat på et dansk institut for internationale studier. Jamen, han brokkede sig over, at de kinesiske værdier, de var ikke lige så gode som de danske. Ja, okay. Nu var han ikke så flink, at han nævnte, hvad de danske værdier var. Men jeg kan da godt fortælle, hvad de kinesiske værdier er. Fordi der stod jo skilte langs motorvejene. Og motorvejene så jeg, da jeg kørte fra lufthavnen og ind til centrum af Peking, hvor jeg boede. Det gjorde jeg jo to gange i taxa begge gange. Det lykkedes mig at tage nogle billeder af de store opstillinger. Ja, hvad skal man kalde det? Plancher er det vel ikke, men stativer er det med udtryk for de kinesiske værdier og udviklingsmål. Og de har endda været så venlige, at de har skrevet det, den engelske oversættelse nedenunder. Så vi ved, hvad de kinesiske værdier er. Det er dem, som Kommunistpartiet, som styrer Kina. Ikke fordi det er dem, der vælger præsidenten. Det er helt forkert. Kommunisterne, det er bare det eneste eksisterende politiske parti i Kina. Men man har et demokrati, hvor man vælger folk til råd og forsamlinger. Det kommer vi tilbage til. Det er selvfølgelig et hierarkisk system, det siger sig selv. Ellers kan man ikke forene folk. Marxisme, leninisme, som det sidste ende bygger på, jamen det handler om demokratisk centralisme. Det vil sige, demokratisk magt fra nede fra og op, og centralismen går oppe fra og ned. Og de kinesiske værdier, de er velfærd, demokrati, harmoni, respekt, frihed, lighed, retfærdighed og styring ved lov. Altså ikke styring ved selvtægt eller ved anarki eller ved våben, men styring ved lov. Jeg kunne godt tænke mig at snakke med ham der fra Dansk Institut for Internationale Studier og bede ham forklare, hvilke af de kinesiske værdier, han mener, at danskerne skal vende sig imod. At vi ikke ønsker, at de har velfærd, eller vi ikke vil have velfærd i Danmark,
Vi ønsker ikke harmoni, vi ønsker ikke frihed, eller hvad? Okay, jeg synes, de kinesiske værdier er utrolig gode. Så vil han måske sige, jamen de bliver jo ikke opfyldt. Realiteten er bare, at de kinesiske værdier, de bliver opfyldt i rigtig, rigtig høj grad. Lad os for eksempel tage velfærd. Jamen i de sidste 5 år er 40 millioner kinesere fået forhøjet deres velfærd, sådan at den er kommet over fattigdomsgrænsen. Det er et resultat af den økonomiske udvikling, der er sket i Kina. Det er altså en kæmpe velfærdsforøgelse, der er sket for 40 millioner mennesker. Det er mange. Demokrati, det har man i Kina, hver gang der er valg til Folkekongressen, til styrende organer. Det kommer vi tilbage til. Harmoni. Jamen, man har ikke parlamentarisme i Kina. Man har demokrati, men ikke parlamentarisme. I Danmark har vi parlamentarisme. Man kan diskutere, om vi har demokrati. Det står der ikke noget om i grundloven i hvert fald. Og vi har jo et konstitutionelt monarki. Og monarki, det er jo altså det modsatte af demokrati. Men i Kina, der har de ikke nogen konge. Der er de ægte demokrati. Og det er med til at skabe harmoni, fordi man er i stand til at forene folket i en sådan grad, så der kommer en samlet kraft, der arbejder for de udviklingsmål, som landet som helhed har. Og derfor har Kina gennem mange år haft en vækstrate på mellem 6 og 8% om året, hvilket er højere end noget som helst andet samfund i verden. Og det er ikke, som der er nogen, der siger, fordi de startede med at være så fattige. Jamen for 30-40 år siden var Kina og Indien nøjagtigt lige fattige eller rige, hvis du vil. I dag er Kina milevidt foran Indien. Og hvad er forklaringen? Jo, forklaringen er, at Kina har et effektivt politisk system, et effektivt værdisæt, som styrer ledelsen og styrer økonomien og udviklingen. Det har man desværre ikke i Indien. I Indien har man parlamentarisme. I Kina har man, hvad jeg vil kalde, ægte demokrati. Og spørger man kineserne, vil man også sige, at de har frihed. De optimerer lighed. Der er dog nogen, der er en hel del mere rige end andre. Og det er jo fordi, man har markedsøkonomi. Det er jo kun de store områder, der bliver styret gennem planøkonomi. Det er infrastrukturen. Den almindelige økonomi, den som forbrugerne mærker til, der handler om huse, biler, mobiltelefoner, tøj, mad, alt det, som forbrugerne forholder sig til, det bliver solgt frit på markedet, og der er konkurrence mellem firmaerne. Så staten er altså leninistisk. Det er en leninistisk partimodel, som staten er opbygget efter. Men økonomien er kapitalistisk. Det var det, som Deng Xiaoping, som er en af de mest geniale kinesere, der nogensinde har levet, det var det, han opfandt. På den måde forbedrede han Maos filosofi i en sådan grad af kommunismen, hvis man skal kalde det det. Det ligner mere kapitalisme, men man kan jo kalde tingene, hvad man vil. Kært barn har mange navne. Ja, men sådan så, at den eksisterer stadigvæk. Husk på, i Sovjetunionen gik det jo galt. Og så skiftede man system. Det blev en kæmpe fiasko under Boris Jeltsin. Det hele gik op i anarki og mafiastyring. Og så forsøgte man at gå tilbage igen, og i dag ved man ikke rigtigt, hvad det er for et samfundssystem, man har. Derfor er væksten 2-3 gange så høj i Kina, som den er i det nutidige Rusland. For Rusland har ikke den samme effektive stat, som man har i Kina. Retfærdighed har man også i Kina efter kinesernes egen mening. Man søger det i hvert fald. Det er gennem loven, man bliver dømt. Man styrer samfundet med lov, som der står her. Der er mange myndighedspersoner. Der er politi og militær rigtig mange steder. Nogen vil sige, at det er nærmest en politistat. Det indtryk vil de få, hvis de besøger Peking. Men det her politi har altså til formål at beskytte borgerne mod de ubehageligheder, som kunne ske, hvis at man ikke havde haft myndighedskontrollen
Ja, jeg snakkede om, at der var demokrati. Her ser du valglisterne, de offentligt tilgængelige valglister for et kommende valg. Hvad valget handler om, det ved jeg ikke. Jeg kan ikke læse kinesisk. Men her kan du se kandidatlisten. Der er opstillet 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 16 personer, kvinder og mænd, til et eller andet lokal post. Det var inde i centrum af Kina. Hvad valget drejer sig om, det ved jeg ikke. Men det her bare for at vise, at sådan fungerer demokratiet. Nogle af de her mennesker er sikkert kommunister, andre er ikke kommunister. Nogle er medlem af det kommunistiske parti, andre er ikke. Men der eksisterer altså kun et legalt politisk parti, og det er det kommunistiske. Det er forudsætningen for, at Kina kan skabe effektive beslutninger, der gør, at de kan få en hurtig og forholdsvis demokratisk, økonomisk og social udvikling. Og alt det viser jo, at Kina er et kultursamfund i dag. Og det har Kina været i mange år. Ja, her ser du en liste, der kommer fra Nationalmuseet i Kina. Det viser en kronologi over den tidlige kinesiske historie. Det første dynasti, der er her, det hedder Xia-dynastiet. Det optrådte for 21.000 år siden. Der var kinesere, der levede en form for kulturliv tidligere endnu. Listen her, den går tilbage til for 2 millioner år siden, hvor der var en eller anden type af human aktivitet. I hvert fald i den neo-itiske periode for 10.000 år siden, der var i hvert fald en human aktivitet. Men det er ikke noget, man rigtig kender noget til. Man kender kun Xia-dynastiet, der er 21.000 år gammel. Og så kan du ellers se, at kejserrigerne og magthaverne, de har skiftet. Der er 35 stykker, 40 stykker, alt i alt. Og du må ind på internettet, hvis du vil studere dem nærmere, for det siger sig selv, at når et samfund som det kinesiske har 21.000 år historie som civilisation, så er det lidt mere omfattende at gøre rede for end et land som Danmark, som har cirka 1.000 år. Ja, måske lidt mere. Arkeologerne påstår, at de har lige udvidet Danmarks historie med 100 år, gennem at finde nogle skeletter inde på Rådhuspladsen i København. Så nu mener man, at København startede måske år 800. Men altså, kineserne startede for 21.000 år siden. Så derfor har man haft lang tid til at finde ud af, hvordan man skaber en civilisation. Og den kinesiske karakter, psykologiske karakter og væremåde, den er udviklet gennem alle de her år. Ytringsfrihed. Ja, enhver er enige om, at ytringsfrihed, det er forudsætningen for demokrati. Og man sagde jo, at man havde demokrati, så må man jo også have ytringsfrihed. Ja, man har ytringsfrihed, men ikke fuld ytringsfrihed. Der er mange ting, der er ulovlige. Øvrigt, ligesom der er i USA, Danmark, Tyskland, Frankrig, EU osv. Der er nogle ting, der er ulovlige. Pædofili, terrorisme, kriminalitet, det er ulovligt alt sammen. Og på det kinesiske internet har man været nødt til at blokere nogle af de allerstørste tjenester, som vi bruger her i Vesten, fordi de formidler sådan noget materiale, som er decideret ulovligt i Kina. Derfor kan man ikke tilgå Google, Facebook eller YouTube fra Kina. De er blokeret. Men det kan man altså alligevel. For man kan jo indføre et lille program, man sætter ind i sin mobiltelefon, som medfører, at mobilen den er i stand til at omgå de her blokeringer. Det er sådan nogle små programmer, man kan downloade fra Googles Web Store og sikkert også fra Apple. Men det kræver altså, at man har adgang til Google Web Store for at kunne få adgang til de her programmer. Så det er noget, man skal gøre hjemmefra,
hvis man påtænker at rejse til Kina. Man skal dog være ganske rolig, fordi at kineserne interesserer sig ikke særlig meget for, hvad turister gør. Men hvis fastboende mennesker, hvis kinesere begyndte at bruge de her VPN-programmer, hedder det, i større stil, og dermed omgår den kinesiske blokade af Google, Facebook og YouTube, ja, så kunne det blive et problem. Man skal huske, at kineserne har alle sammen en mobiltelefon. Man bruger mobiler til at betale penge. Når to mennesker i Kina skal betale penge til hinanden, så fotograferer de hinandens mobiltelefon. Så foregår der gennem en QR-kode overførsel af penge fra den ene konto til den anden. Kina er super avanceret rent elektronisk. Og de savner hverken Google, Facebook eller YouTube, har jeg fået at vide. Fordi de har lavet nogle tilsvarende tjenester, der efter deres egen mening fungerer endnu bedre og også har endnu flere brugere. Fordi i Kina er der jo væsentligt flere mennesker, end der er i den hele vestlige verden lagt sammen. Så de savner ikke Google, for de har noget, der hedder Weibo, tror jeg. Facebook savner de ikke. De har noget, der hedder WeChat. Og de her tjenester, man bruger i Kina, de er selvfølgelig ejet af nogle kinesiske firmaer, og de er underlagt kinesisk lovgivning, og dem bruger alle kinesere. Så derfor så er det faktisk en forudsætning for at leve et bare nogenlunde normalt liv i Kina, at man har installeret de her kinesiske webtjenester, som svarer til Google, Facebook og YouTube i den vestlige verden. Årsagen til, at man blokerer det, de pågældende steder, er jo blandt andet, fordi de reklamerer for Falun Gong. Fordi de reklamerer for forskellige terrorbevægelser, som ønsker at ødelægge Kina. Bevægelser, der er forbudt i Kina. Bevægelser, der kører en propagandakrig imod Kina. Ja, du lægger måske ikke mærke til det, men hvis du går ind og søger, vil du finde ud af, at der er i hundredvis, for ikke at sige tusindvis, af Facebook-sider, af websider, som Google finder, YouTube-kanaler og andet, som er vendt direkte imod Kina, som spreder propaganda og løgn om, hvordan livsforholdene er i Kina. Og da kineserne ikke har nogen indflydelse på, hvad der sker på Google, Facebook og YouTube, så har de simpelthen bare valgt at blokere dem og lave deres egne tjenester, som fungerer på samme måde, men som har den ulempe, at de udelukkende er kinesiske. Så det kinesiske internet, der handler om Kina. Friheden har sine grænser. Og nu er vi ved at komme ned til det, der hedder kinesisk politik. Og jeg vil gøre det lidt kort. Kinesisk politik handler om Belt and Road. Det er udenrigspolitikken. Man ønsker at skabe infrastruktur i hele verden. Være med til at konstruere jernbaner, flyruter, havne osv. osv., som kan gøre handelsforholdene mellem øst og vest bedre. Som kan genopleve den gamle Silk Road, altså de veje, hvor silken i gamle dage blev fragtet fra Kina og til den vestlige verden. Det var den måde, man handlede i gamle dage, ved at ride på kamelryg og ved at sejle i sejlbåde. I dag foregår det meget hurtigere og mere effektivt, men til gengæld er der også væsentligt flere varer, der skal transporteres. Og kineserne går altså ind for en multipolær verden. De går ikke ind for, at der skal være ét land, der dominerer hele jordens overflade. De går ikke ind for, at USA skal være politibetjent over hele jordkloden. Og de ønsker ikke selv at være en imperialistisk magt, der dominerer og kontrollerer alt. De har ikke et samfundssystem, de søger at sprede ud til andre lande. De er udmærket klar over, at kinesisk altid vil forblive et sprog, som bliver talt i Kina og ikke andre steder. Så de har ikke midlerne og heller ikke noget ønske om at komme til at dominere verden. Og på den måde står deres politik i noget modsætning til den amerikanske politik. Til gengæld gode venner med de fleste asiatiske lande. Bestemt også med Rusland, som de deler udenrigspolitiske visioner med.
Og der er også stadig flere, både sydamerikanske, latinamerikanske og europæiske lande, der finder, at det er en ret fornuftig politik, som kineserne kører. Lad os handle sammen, i stedet for at opruste til at føre krig mod hinanden. Det er jo det, der er kernen i det hele. Og vi er ved at komme hen mod den sidste ende. Jeg vil sige, at jeg tror, at kineserne får succes. Det gør de, fordi Kina er et stort samfund. 1,4 milliarder mennesker, det er mange. I USA bor der ca. 300 millioner. I Europa ca. 400 millioner. Får vi lagt hele NATO-området til, så kommer vi op på 700-800 millioner. Altså kun lidt over halvdelen af, hvad der bor i Kina. Kina har i dag verdens største bruttonationalprodukt som samfund. Ikke sådan, at hver borger tjener mere, end man gør i USA. Det gør de ikke. Der er stadigvæk mange fattige mennesker i Kina, og det er derfor, man ønsker at forcere den økonomiske udvikling. Men Kina er stort, og Kina er under en fælles, meget kompetent ledelse. Under præsident Xi og under det kommunistiske parti. Og alt sammen i en demokratisk form, som ikke er mindre demokratisk end det, vi har i Danmark og det vestlige lande, men som ikke bygger på parlamentarisme. Kineserne er modstandere af parlamentarisme, fordi man mener, at parlamentarisme reelt ødelægger demokratiet, og specielt ødelægger de harmonien og enheden i samfundet, som er forudsætningen for, at man kan få en positiv udvikling. Kineserne er meget disciplinerede. Hvorfor de er det? Det er en lang historie, men det er jo blandt andet, fordi de er mange mennesker. Fordi de i årtusinder har ligget i krig mod andre imperier. Og krig, det kræver soldater. Soldater, det kræver disciplin. Derfor er kineserne disciplinerede. De har en ledelse. De går ikke ind for mange ledere, men for én leder. Ja, var det ikke Napoleon, der sagde, jeg vil hellere have én dårlig leder end to gode. Præcis den samme opfattelse har man i Kina. Man vil hellere have én dårlig leder end to gode. Men endnu bedre er det naturligvis at have én god leder. Og det tror jeg, man har i dag. Og det er derfor, man ønsker at udvide den periode, hvor præsident Xi kan være leder for den kinesiske folkeforsamling. Og det tror jeg, de vil få succes med. De ønsker at have harmoni i deres udvikling, kontinuitet, sammenhæng, og det har han været eksponent for. Det, som hæmmer kineserne i deres udvikling, det er sprog og handelshindringer. Amerikanerne søger at påføre både Rusland og Kina talrige handelshindringer. Ja, den nation i verden, der er mest bange for frihandel i dag, det er USA. En gang så lærte jeg, at USA, det var frihedens rige, og de gik ind for alle former for frihandel og for fri økonomi osv. Ja, det hørte jeg i skolen, da jeg gik i folkeskole. Og jeg har også fået at vide, at på forskellige propagandakurser i det konservative Folkeparti og Venstre og Radikale Venstre, hvad alle de politiske partier i Danmark nu hedder, der lærer man noget tilsvarende. Ja, frihed, det kræver, at man har frihed til at handle. Kineserne går ind for frihed og frihed til at handle. Desværre går amerikanerne ind for handelsændringer. Ikke mindst under Donald Trump, der desværre regerer USA i dag. Men kineserne har også et andet problem, og det er sproget. Det internationale sprog i dag, det er jo engelsk. Det ved alle kinesere. Og heldigvis har man da en del af Kina, der hedder Hongkong, hvor der bor et par millioner mennesker. Og der snakker alle engelsk. Og man skal ikke sige, at kineserne ikke kan engelsk. Men altså, man lærer engelsk i skolen som kineser. Og kineserne vil gerne lære mere engelsk. Men der bliver jo ikke vist engelske film i tv. De er eftersynkroniseret eller tekstet de amerikanske film, der bliver vist. Og desuden foretrækker man film, der er produceret i Asien eller af kineserne selv. Og der er rigeligt at vælge mellem af den art. Så det er et problem, det sproglige.
Og derfor kan jeg sige til dig, at hvis du er god til engelsk og savner et perspektiv i dit liv, så kan du sandsynligvis rejse til Kina og blive sproglærer der. De søger konstant engelsktalende sproglærere, fordi de vil gerne blive bedre til engelsk. De ved, det er et svagt punkt, de har. Og nu er vi fremme mod slutningen. Det hele, det handlede om at besvare spørgsmålet, er Kina et godt samfund? Er Kina verdens bedste samfund? Ja, hvad skal man gøre der op på? Det er jo svært at sammenligne Kina med Danmark, Kina med Australien, Kina med Liechtenstein, Kina med England, USA, Brasilien, fordi de har forskellige historiske baggrund. Men Kina har en af de højeste vækstrater i verden. Det er det land i verden, der har bragt flest millioner mennesker ud af fattigdom gennem de sidste 20 år. På 40 år siden var Kina et underudviklet land, der modtog ulandshjælp fra de velmenende vestlige nationer. I dag er Kina førende teknologisk. De har noget af verdens mest avancerede teknologi, når det drejer sig om computer, også når det drejer sig om militær. De har faktisk ikke et særligt stort militær, set i forhold til samfundets størrelse. Men det bliver stadig mere avanceret, og det bliver de jo desværre nødt til at bruge en del penge på, da amerikanerne konstant truer dem og har en stor del af den amerikanske flåde sejlende rundt i det sydkinesiske hav for at forsøge at provokere, true med handelsblokade og andre ubehageligheder, som i sidste ende kan føre til en ny stor krig. Personligt synes jeg, at Kina er et af verdens bedste samfund. Man kan føle sig tryg, når man rejser i Kina. Kriminaliteten er lav. Man har masser af sælgere i Kina, men de er ikke aggressive på samme måde, som sælgerne i de fattige latinamerikanske lande er, eller selv i de sydeuropæiske lande i Europa er. Kina er et velordnet samfund. Det bedste, jeg kan sige af Kina, om Kina er næsten, at den taxaregning, jeg fik, da jeg skulle køre fra lufthavnen ind til mit hotel i Peking, jeg kørte cirka 1 time i taxa. Den var nøjagtigt lige så stor som den regning, jeg fik, da jeg kørte den modsatte vej. I alle de år, jeg har rejst, og det har jeg næsten hele mit liv, det er i hvert fald 40 år, har jeg aldrig nogensinde været ude for et sted, hvor det koster det samme at køre fra lufthavnen og ind til hotellet, som det koster at køre den modsatte vej. Det er altid dobbelt så dyrt at komme fra lufthavnen og ind til hotellet, for der ved folk ikke, turisterne altså, de ved ikke, hvordan de skal få god pris ud af taxachaufførerne. De kan ikke vurdere, hvor langt der er. De skal bare ind til hotellet. De kan ikke vælge mellem forskellige alternativer. Og omvendt, når de skal tilbage til lufthavnen en uge eller 14 dage efter, jamen så har de haft tiden til at undersøge markedet, tiden til at finde ud af, hvad den rigtige pris er. Ja, måske er det ligefrem fundet ud af, at man kan køre ud til lufthavnen med bussen og tog og spare en masse penge på den måde. Så derfor er det altid billigere at komme fra byen til lufthavnen end den modsatte vej. Men ikke i Kina, der kostede det nøjagtigt det samme. Og det viser, at der er en stor retfærdighed, også i den kinesiske økonomi, en stor rationalitet. Der er ikke særlig meget kriminalitet. Jeg mødte intet overhovedet. Der var ingen, der forsøgte at antaste mig eller stjæle noget fremme i Kina. Folk var hjælpsomme. En enkelt gang, hvor jeg havde tabt min hotelnøgle henne ved den forbudte by, køen for at komme igennem sikkerhedskontrollen der, så kom der en venlig politibetjent og afleverede nøglen til mig. Jeg havde ikke opdaget, at jeg havde tabt den. Så var det virkelig taknemmelig, for han havde holdt øje med mig. Så jeg har egentlig kun gode oplevelser med det kinesiske kontrolsystem. Og jeg synes, at Kina er et fantastisk samfund, hvor man skal overveje faktisk at bruge flere år. Hvis man er ung, så kan man jo rejse til Kina
og leve der i flere år. Ikke af bistandshjælp og sådan noget. Det har man ikke i Kina. I Kina får man et arbejde. Men det er stadigvæk forholdsvis billigt at købe ting i Kina, at bo i Kina og at leve i Kina. Og du kan sagtens finde et job, i hvert fald hvis du er villig til at undervise i engelsk. Men de har også mange andre former for virksomheder, som de gerne modtager i Kina. Kina er egentlig et åbent samfund. Man er ikke bange for alle de slemme ting, der kan ske, når fremmede mennesker kommer ind i Kina. Men man har meget kontrol med de fremmede. Det skal man være klar over. For man ønsker ikke, at de kræfter, der gerne vil ønske ødelægge Kina, at de skal få et eller andet fodfæste inde i de kinesiske byer ved at sprede propaganda, ondskab, bomber eller ulykker i den kinesiske befolkning. Det ønsker man ikke, så derfor skal man være klar over, at hvis man ikke opfører sig ordentligt som gæst i Kina, så bliver man helt sikkert smidt ud i en fart. Men det er også det værste, der kan ske. Kineserne som sådan, de er nysgerrige, de er venlige, de er grinende. Du vil ikke forstå meget af, hvad de siger, men du kan jo overveje, om du skal til at lære kinesisk. Det er jeg alt for gammel til, så jeg vil bare sige, at jeg fik bekræftet, at min teori var ikke helt forkert. Kina er virkelig det bedste samfund i verden, i hvert fald i den optik, som jeg anlægger. Tak fordi du lyttede.